Hej så, og velkommen til det 7. afsnit af julekalender, som i dag bliver det første afsnit i Must Have Monday. Det bliver ikke en serie, gør det, når det er en julekalender. Hver mandag i december, der kommer der en Must Have video, så det bliver Must Have Monday. Og i dag, der gør jeg det med Mac Must Haves. Og jeg kan faktisk ikke huske, at jeg har gjort det før, men jeg har prøvet at korte det så meget ned som muligt, så jeg har taget så få produkter som muligt, som jeg bare tænker, at dem skal man have, hvis man skal have noget fra Mac, ikke? Okay, der er 12 ting. Men det er sådan, jeg har prøvet at begrænse mig og tage mine aller yndlingsting fra Mac. Så jeg vil egentlig bare komme i gang. Til at starte med ansigtstingene, så er den første ting, jeg har taget med, det er Mac's Face & Body Foundation. Fordi den er sindssygt hype, alle snakker om den, og det er der helt klart en grund til, fordi den er virkelig, virkelig god. Det er en sindssygt god foundation, og den ligger så flot, og den er så let at smøre ud, samtidig med at den dækker sådan okay meget. Den vil ikke sådan dække, hvis man har en kæmpe bums lige midt i panden. Det vil den ikke dække, vel? Men den vil dække, hvis man sådan har rødme i huden og sådan noget. Det vil den dække. Den næste ting er noget, jeg har snakket om sindssygt mange gange. Og det er Max Prim Prime. Max Prim Prime Transparent Puder. Og det er den her løse, transparente puder. Den ser sådan her ud. Det er bare sådan noget, det ligner en mel, formel eller sådan noget. Så man tager på huden, og det, altså den er transparent, som sagt, altså gennemsigtig. Vil vi sige, at den giver ikke noget farve, den gør bare sådan, at man ikke skinner, og den sætter ens setting powder, ikke? Og den sætter ens foundation og concealer, hvad man nu ellers har taget på. Den er bare så god, og den holder hele dagen, og ja, og så holder den sindssygt lang tid, ikke? Der er vildt meget i, og man bruger ikke særlig meget. Vildt god, og hvis man skal købe puder fra Mac, så synes jeg helt sikkert, at man skal købe den her. Så har jeg taget noget med, som der er også sindssygt hype, alle snakker om det, og det er Mac's Matte Bronze. Bronzer, og det er deres bronzing powder i farven Matte Bronze. Jeg har haft den i rigtig lang tid efterhånden, og det ser sådan her ud nu. Det er altså en sindssygt god, bronzer, og den giver meget sådan naturlig farve. Men den er sådan lidt orange undertone, hvilket jeg ikke skal godt kan lide, men jeg ved, at det er der rigtig mange andre, der godt kan lide, og jeg har også kunne lide det. Jeg har bare skiftet lidt mere over til sådan det kolde, når det kommer til bronzer, ikke? Men ellers er den bare sindssygt god, ja. I kan også se, at jeg har brugt den rigtig meget, ikke? Så sindssygt god også bare, fordi bronzer, det er også sådan en ting, man skal have til sit ansigt, synes jeg. Det er ikke noget, jeg kunne være i hvert fald. Så har jeg taget to highlighters med, fordi jeg kunne ikke lige bestemme om, hvad jeg skulle tage med, fordi det er meget forskelligt med, hvad for en hudfarve man har. Og jeg har taget to af deres Mineralize Skin Finish med. Jeg har taget den her med i Lightest Repaid, og den her i Gold Deposit. Og Gold Deposit, jeg har den på lige nu, sådan lidt, jeg ved ikke rigtig, om I kan se det. Den har jeg på, men den synes jeg, altså den passer rigtig godt til mig, altså selvom at jeg er så lys som man kan være overhovedet, tror jeg, så passer den rigtig godt, fordi at jeg tager ikke specielt meget på som sådan, men jeg tager meget lidt på med sådan en fan brush, som er de der så meget store, tynde børster. Folk, der er mere mørke i huden, der tror jeg, den er sindssygt flot, ikke? Til folk, der er mørke i huden, der kan man bruge den meget mere, end man kan, når man er lys i huden. Man kan tage meget mere på, hvis man er mørke i huden. Og så er der Lightest Repaid, som der bare er flot til alle, fordi det er sådan en helt almindelig highlight farve. Altså som I ser den her, så er der simpelthen mange farver i, men når man tager den på, kan I prøve at se. Jeg ved ikke rigtig, om I kan se det. Når man tager den på, så er det bare en helt almindelig hvid, mega flot, naturlig highlight farve. Der kommer ikke sådan specielt meget farve på, men det er rigtig flot til sådan hverdag, synes jeg. Så det er bare en, altså nok den her, hvis jeg skulle vælge en, så ville jeg nok tage denne her, fordi den ligesom passer til alle. Det var sådan det for ansigtsting, og så tænker jeg bare, at vi går videre til øjnene. Og der har jeg allerførst en palette, fordi at jeg tænkte, jeg ville ikke lige tage en øjenskygge med, så jeg tog min lille palette med. Og det er den her, men det er bare fordi, at jeg synes, Mac øjenskygger i det hele taget er bare så god. Jeg har ikke været skuffet over en eneste øjenskygge fra Mac endnu. Jeg har rimelig mange efterhånden. Men jeg tog min lille palette med her, fordi at det er sådan den med de naturlige farver. Og det synes jeg er en rigtig god ting at starte med, ligesom at købe de naturlige farver, fordi det kan man bruge til hverdag. Men man kan også sådan tage endnu mere på. Altså for eksempel den her, den er ikke sådan specielt hverdagsagt. Den er meget sådan meget guld, den er faktisk sygt flot. Men altså sådan en meget sådan neutral jordfarve, hedder det ikke det? Vildt god idé at starte med at købe sådan neutrale farver. Det gjorde jeg selv. Og når man har de der neutrale farver, så kan man begynde at købe alle de der pangefarver, som man ikke bruger så tit. Det gør jeg i hvert fald ikke selv, men jeg kan godt lide at have dem til make-up looks og sådan noget, ikke? Max øjenskygger, de er bare alle sammen sindssygt gode. Og så synes jeg også, det er en sindssygt god idé at købe en palette, fordi at så skal, altså, der er lige meget produkt i, om man køber dem i potteform, eller man køber det i palette. Og hvis man køber dem i palette, så koster den her palette, den koster 40 kroner, og en øjenskygge koster 100 kroner. Så allerede ved den første øjenskygge, hun ligesom svarede den, ikke? Så tænker jeg altså, men det er måske ikke sådan. Altså for mig er det must have, fordi det er helt sikkert en af mine yndlingsting fra Mac. Men det er ikke sådan, hvis man skal ud og købe noget, så skal det måske ikke være det første, man køber, vel? Men det er en af Mac's løse pigmenter, fordi at jeg elsker Mac's pigmenter så meget, det tror jeg også godt, I ved efterhånden. Og det er de her sådan, ja, løse pigmenter. Og det giver bare sådan et flot look. Det er sådan,
helt løs, og så putter man på, og så hvis man putter fixplads på sin børst, så bliver det sådan helt, hedder det ikke folie? I'm not sure. Noget, det tror jeg. Det er bare sindssygt flot. Så en af Mac's pigmenter, og det her det er faktisk en meget naturlig pigment, det er i farven tan. Så ja, hvis man ikke vil ud og købe sådan nogle pangefarver også, så tror jeg, at det er meget god idé. Næste ting, det er helt sikkert et klart Mac must have for mig. Jeg bruger det hver eneste dag, om jeg bare skal have øjenshade på. Ej, men det er Mac's Paint Pot i farven Paintally. Og Paintally, det er faktisk til dem, der er sådan lyserød, har en lyserød undertone i huden. Og så er der den, der hedder Soft Ochre, som er til den der gultonede, men det vidste jeg ikke, da jeg købte den. Så jeg er gultonede, og jeg har den i Painterly. Men man kan ikke se det, den passer mig helt fint. Og jeg har brugt den så meget, og jeg bruger den hver dag for ligesom sådan at dække rødmen, fordi når man har taget foundation på og resten af sin hud, så kan ens øjenlåg godt virke sådan ret røde. Og så også fordi man kan se de der blod over ens øjenlåg, og det synes jeg er sådan noget. Så jeg putter altid, altid det her på, og jeg bruger det også som øjenskyld primer, fordi jeg synes, det virker meget bedre end Urban Decay. Jeg synes, den her holder meget bedre. Sidste ting til øjnene, det er noget, jeg fik i går, men det er fordi, at jeg har aldrig prøvet noget lignende. Og det er denne her mascara fra MAC, som der er deres op... Hvorfor kan den? Det er jeg ikke sikker på. Det er den her. Jeg tror godt, I kender den. Det er den, der ligner en kæmpe læbestift, og den, jeg mener, det er deres nyeste. Jeg er ikke helt sikker. Mascara. Men den er bare sindssygt god, og den har så en minibørste, den er vildt god til de nederste og de øverste. Den er bare så god. Så hvis I skal have en mascara fra MAC, så synes jeg helt sikkert, at I skal købe den her. Den er virkelig, virkelig god, og så elsker jeg design på den. Så flot. Så hvis I skal have en mascara fra MAC, jeg vil købe den her. Jeg har ikke prøvet nogen af de andre, for at være ærlig med. Men den her er i hvert fald sindssygt god, hvis I skal købe den. Så har jeg en læbestift med, og det er fordi, at jeg elsker MAC's læbestift rigtig meget. Jeg køber rigtig mange i forhold til, hvor tit jeg går med læbestift. Jeg går faktisk sådan aldrig med læbestift. Jeg har bare sådan, jeg kan ikke lade være med at købe dem, fordi de er så flotte, ikke? Og min yndlings, jeg tænkte, at jeg ville vise jer min yndlings, ikke? Fordi MAC's læbestifter, de er fantastiske, holder mega godt, og de er mega lette at påføre. Jeg bruger sig fra deres matte, de kan godt være lidt svære at påføre, fordi de er sådan tørre i det, ikke? Det jeg har taget med, det er den her i farven O, og det har det findes, der hedder Frost. Frost. Og den ser sådan her ud, og den ser overhovedet ikke sådan her ud, når man tager den på. Når man tager den på, så er den sådan her. Så en lilla farve, og det er bare en sindssygt flot lilla farve med sådan noget guldglimmer i. Og jeg har vist den ret mange gange før, fordi det er som sagt min yndlings. Læbestift, og den er bare sindssygt god. Og det er MAC's læbestift i det hele taget, så det er overhovedet ikke specielt dyrt. Det koster 165 kr. For en læbestift, og det synes jeg altså ikke er særlig galt. De sidste to ting, jeg har taget med, det er to børster, som jeg ikke kan lide uden. Og den første, det er denne her, som der er min absolut yndlingsbørste nogensinde. Og før jeg havde den her børste, jeg kunne overhovedet ikke finde ud af at lægge øjenskyld. Det er egentlig bare en blendingbørste, som der gør det mega let at påføre. Men det, der gør ved den her børste, er, at man kan både sådan påføre sådan, at det bliver rigtig sådan intens, men man kan også gøre, at det er meget sådan, altså man kan bygge det op, ikke? Og man kan gøre det sådan meget intens, men man kan også gøre det meget naturligt, ikke? Plus at den blender, og den kan også påføre sådan, den kan alt den her børste, og den er så god. Så hvis I mangler, altså hvis I har problemer med at lægge øjenskyld, som jeg havde før, så skal I købe MAC's 217 børste, og så jeg lover jer, så kan I lægge øjenskyld. Og den sidste børste, og den sidste af mine MAC must haves, det er MAC's 233 børste. Og det er den her, jeg bruger til at fylde øjenbryn ind. Og det er selvfølgelig ikke en must have, hvis det er, at man fylder sin øjenbryn ind med en sådan øjenskyld puder. Ting, ikke? En, hvor man så bruger den her, eller gel, something. Det er sindssygt god til at lægge øjenskyld, ligesom sådan en, angled brush. Og den gør det mega præcist, men det er heller ikke sådan, at den er for tynd, så det gør ikke for langsom, men den er ikke for stor, så det bliver ikke. Den er bare sindssygt god. Det var egentlig alle mine MAC must have. Selvfølgelig så kunne jeg vise jer mange andre ting, men det her det er sådan de her ting, jeg tænker, at man ligesom skal eje, hvis man skal have noget fra MAC, ikke? Så jeg håber rigtig meget, at I kan lide den her video, og så ses vi bare i morgen. Hej!